Og så må I sgu gerne bare have det sjovt samtidig. Og så har vi indbudt en utrolig grøn bold. Det er altså ham der, der har købt en grøn bold. Det er vores... Rigtig godt. Det er super. Ja. Med paratøj i forhold til kamptøj. Hvordan skal det sidde? Jamen, det er bare vigtigt, at vi føler os tilpas i det. Tidt så skal vi rejse rigtig langt, køre bus i mange timer. Så det, der er vigtigt, det er, at det er pænt, men også, at det sidder behageligt, så vi kan holde ud og sidde i det i mange timer. Hvad siger du til kollektionen? Jamen, jeg synes, det er super fedt, at StylePit bare lige stiller sig til rådighed med noget tøj. Størrelserne er lidt sværere at finde ud af, men det håber vi finder ud af også. Så det bliver super fedt. Mila fra StylePit, det hedder du ude i Brøndby. Først og fremmest skal jeg lyde stort tak på kvindeholdets vegne, at I vil være med til at støtte op omkring deres paratøj, fritidsbeklædning. Det er jo super stort. Hvad har du at sige til kollektionen, og hvorfor lige præcis den her kollektion til pigerne? Primært er det jo, fordi det er vores egne varer. Det er fra StylePit og Cheaploader, som er vores egne in-house brands. Og så vores tanke var, at det skulle være lidt sporty fashion, og det skulle selvfølgelig være feminin. Og så skulle det samtidig være en pendant til, når herrerne er ude at rejse, og de har deres sorte jakkesæt på. Så det skulle også være sådan lidt klassisk mørkt. Ja.